Et hip sted i Danmark. Hvor? Ingen ved det, men alle taler om det. YouTube. Altså Fogo. Ja, det er meget jo. Du skal høre noget her. Dig og Daniel, du skal blive kristen. Det er den bedste religion. Og jeg skal lige vise dig en trick her, jeg kan. Se den her jernhandske. Den er ligeglad. Ja. Du vil stikke din hånd ind i. Og så vil jeg vise dig, hvor mange kræfter kristendommen har. Se, der er ikke sket noget i din hånd. Bare... Jeg tjekker. Det er kristne. Ja, helt sikkert. Det gør noget. Godt.